Hej og velkommen. Mit navn er Selina, og det her er min partner i dag. Jeg hedder Bettus. Ja, og i dag der skal vi lave kampsport, så her skal vi i gang med hofterne og lave nogle basic spark, hvor vi laver nogle frontspark og sidespark. Det bliver super godt, tror jeg. Velkommen. Så det første, vi laver, det er en let opvarmning, hvor vi får gang i vores hofter, så vi er varme til at lave nogle fede spark. Så det første, vi gør, det er, at vi skal have bøjet ben, strakt vrist og ned. Og det gør vi 4 gange, hvor vi efterfølgende skifter. Og go. 1. 2. 3. Og den sidste. 4. Og den anden side. 1. 2. 3. Og den sidste. 4. Nu kører vi begge sider. Så det vil sige, at vi kører skiftevis 8 i alt. Og vi kører. 1. 2. 3. 4, 5, 6, 7 og den sidste 8. Det samme gør vi nu med sidelæns, hvor vi kører sidespark. Og det gør vi præcis på samme måde, at vi kører 4 den ene side og 4 den anden side. Og vi starter. 1, 2, 3 og den sidste 4 og den anden side. 1, 2, 3 og den sidste 4. Og vi kører begge i 8 i alt. 1, 2, 3, 4, 5. Og husk at bøje benet og stræk. 6, 7 og den sidste 8. Super godt. Kunne du mærke det? Ja, ja. Nu er vi ved at være lidt varme i hoften. Men inden vi skal i gang med at føre nogle spark på, så skal vi lave nogle forøvelser, hvor vi virkelig arbejder med hoften. Vi kører frem og tilbage og får et flow, som vil give os det optimale basic spark til sidst. Og vi laver skiftevis i 30 sekunder. 3, 2, 1 og nu. Og det er vigtigt, at vi strækker vristen og kører hoften frem og tilbage, så vi får et flow. Og det er super godt. Husk hoften. Husk at trække vejret for nogle gode værktrækninger. Det vil gøre processen bedre og sparket mere optimalt til sidst. Og det sidste. Super fedt. Så gør vi det ved sidespark. Og det gør vi på samme måde i 30 sekunder. Og nu. Husk hoften. Lukket ben og stræk bryst. Det kan godt være lidt, man får lidt høj puls, så husk at trække vejret. Og vi bruger hoften for at få et optimalt spark til sidst, da kraften kommer fra hoften. Og den sidste. Super godt. Så kører vi videre nu og tager spark på. Det vil sige, at nu kører vi øvelsen helt ud. Vi tager benet op, strækker vristen og tager benet tilbage og husker hoften. Og vi laver 30 sekunder. Og nu. Og husk at trække benet godt tilbage. Spænd til sidst. Og husk hoften. Brug gerne armene, så man får en god kontrafølelse. Husk åndedrættet og stræk tæerne. Og den sidste. Super fedt. Nu tager vi en kort pause, hvor at, vi lige vil få noget vand, og I derhjemme i stuerne kan gøre det samme. Super fedt.